optaget. Jeps. Ja. Jamen, først og fremmest, tillykke med fødselsdagen. Jamen tak. Og nu er det sådan, at i ligaen Nej. har vi tænkt, at du havde brug for en fødselsdagsgave. Så drengene har skillinget lidt sammen til lidt forskelligt. Værsgo. Og så, vi har lidt mere til dig, fordi vi synes ikke, det var helt nok. Så derfor så er der selvfølgelig et gavekort. Uden at du kommer til at høre noget fra os på en gratis tudepost inde på forum. Og så skulle jeg hilse fra drengene. Vi har også lavet et lille kort til dig med alle drengene. Jeg ved godt, hvem der kunne motor på det her. Ja, det var naturligvis klart. Ja. Tak.